Og så har vi flex på klingen. Det er fedt. Den tror jeg ikke, vi kan med den der. Vi skal have fat i en gaf. Peter. Og den er stor. Den bliver bare ved. Nej, ikke pumpe den op bare for at se den. Bare stille og roligt. Hvad siger du? Det pumper, drenge. Det pumper. Øj, den er stor. Den er stor. Fætter. Peter, prøv lige. Vi skal have fat i en eller anden, der har Vi skal have en fat i. Peter. Ring til, hvad hedder han? Sådan her. Og den er stor. Den er stor. Kom nu. Ring til en eller anden. Den er fandme i orden, den der. Det er rigtig stor, drenge. Er det en førsteplads? Nej, det er det ikke. Ja, om det ikke er Den er pænt stor. Nej, det er det. Nu kommer an på, om det er en laks eller havet. Det er en laks, den der. Hvad er det nu? Det er en anden tredje. Peter, er du ved at ringe? Ja. Jamen, jeg tror ikke, der er nogen, der kan nå at komme overhovedet inden den er helt død. Den er jo helt vild. Kæft, den er stærk. Stille og roligt. Stille og roligt. Peter, han går ned i vandet. For håndlanden. Den mægtige. Der er fuld fokus på dyret. Den er vild nok. Den vil ikke med op der. Nej. Den skal bare være helt træt. Ja. Vi tager ingen chancer. Ja, lige prøv på. Ja, lige pas på. Pas på. Der blev passet på. Du skal herhen med en, Claus. Ja. Den er ikke træt endnu. Den er slet ikke færdig. Jamen, det her det er det bedste sted. En klogberost tager en... Den ost skal tage eller først det her. Det er jo en fætter. Er det de der? Ja. Klarer du den derovre? Jeg skal ringe til Bjerre. Er du klar til at tage den, eller? Ja. Ja, det er lang tid. Hold den. Den sidder så godt fast, tror jeg. Du skal sammen ikke derovre. Det pumper, drenge. Kan du høre? Det kan du ikke høre endnu. Den er ved at være. Der er flex. Der er flex. Han kan ikke tage den der. Med en laks på omkring 6. Du skal have den en anden sted. Peter, kom ned her. Peter, kom ned her. Kom nu, Peter. Den ligger på din side. Stille og roligt. Low battery igen. Jeg slukker den ikke endnu. Og nu skal den håndlande. Peter gør sig klar. Peter fuld fokus. Nej. Bare pump den op, hvis du kan det. Det er ikke... Du stoler om mig, eller? Ikke op ad vandet for meget, men... Så går den bananer. Jeg skal ikke i det der. Nej, den skal nok komme ud. Kan du tage lige og skubbe den, Peter? Nej, den kommer ikke. Nu er den ved at være træt. Det er helt vende sådan der, ja. Og så bare holde ved den. Skal du låne en handsk? Nej, jeg skal ikke låne handsk. Den skal... Den er ved at være godt træt, drenge. Og så bare holde ved den, Peter. Prøv pump den lidt. Ja. Den er ved at være godt træt. Ui, kom så med. Så trækker den her. Stille og roligt. Stille og roligt. Så pumper du den op, Claus. Ja. Så er den bare helt træt. Det er sådan, den lægger sig om mod side her, så jeg skal tage den. Det gør den ikke endnu. Du bløder.
Peter, kom ned herhen. Nej. Han kommer ikke tilbage. Der er en plads herhen. En god plads. Kom. Er der en plads? Ja, kom her. Nej, den kommer herhen igen. Jeg skulle ikke have gået op. Prøv at komme herhen med en kaffe. Det ryger bare på strive her. Bare se om du kan pumpe den herhen, Claus. Stille. Vi havde sagt, at vi kommer tilbage om en time. Og det gør vi. Skal vi derhen? Jeg tror, vi skal derhen. Kom. Husk mit case, den lige. Hold din kæft, den kan ikke være i en case. Nej, men husk. Bare hernede. Det er lige så bøvlet med. Nej, det er ikke bøvlet. Nej, det er blødt som snot her. Alle. Det er kliksen, jeg kommer lige. Vi går videre. Jeg skal ikke et rum. Hvem er her? Her, Peter. Peter, her. Peter, her. Kom. Ja. Det er faktisk noget til, du se. Jeg er slet ikke klar nu. Nej, det er en godt nok. Vi holder ved Peter. Det er dybt her, ja. Nej. Det tror du skal med det. Klumper bare ud, mens jeg fighter. Peter, vi kan ikke hjælpe dig. Den klarer du lige selv. Så, Peter. Nu må den snart være der. Jamen, jeg kan ikke komme ned her. Jeg kan ikke tage en der. Du skal derhen af, Peter. Ja, okay. Hvem er her? Det er også for Nej, der er blød som snot der. Der er blød der. Jeg går derhen først, Peter. Peter, Jeg er bare sød. Er den færdig? Ja, den er nok. Bare hold den frem. Hey, hold den. Den går ind. Ej, den går ind i siv, eller hvad? Ja. Du har den ude på siden. Det er godt nok. Og nu prøver vi igen. Så prøv at trække den lige stille tilbage her. Du har en Bare lad den ligge. Ja. Og så bare tage ved den. Vi skal lige have Peter, nej, den er jo. Den er i bøj! Den er i bøjen! Den er i bøjen! Den er i bøjen! Kom. Jamen, jeg er nervøs. Du skal ikke have Den er flot, hva'? Har du de væk, Otte? Fedt, tag fat i den. Jeg er træt, ja. Tag den op. Ja. Det der, det holdt ikke Jeg ringer engang. til Lyve og spørger, hvad den største den var. Og så vil jeg gerne høre en brøl. Ja!